Missing someone, love with all your heart. Missing someone, love with heart. Too much you're missing, and you deserve. Halløjsa. Nu sidder vi i bilen. Simon han er i gang med at tanke. Jeg skal ikke fortælle jer, hvad vi skal. Men måske, at det står i titlen på den her video. Det ved jeg ikke helt endnu. Men vi skal i hvert fald ned og kigge, eller ned og over, og kigge på nogle hundevalpe. I dag to forskellige. Jeg skal nok lige se, om jeg kan få filmet hundevalpene. Men det er jo hos nogle mennesker, vi ikke kender. Så det er jo ikke sikkert, at de synes, vi skal filme dem. Så. Men i hvert fald, så skal vi... I hvert fald, så skal vi først en lille tur til Holbæk. Hej, Skar. Hej. Det er så ikke, når folk lige kigger. Hej. Ja, til Holbæk, og så skal vi til Lolland Falster. Vi skal vist lige ned til Falster, og så sådan lige over til Lolland, hvor den anden hund er, vi skal kigge på. Så det bliver en dag med kørsel og valpe. Så det bliver rigtig dejligt. Men ja, jeg skal nok lige opdatere lidt mere på vores tur. Lige nu er vi i gang med tanke, og så er det bare afsted. Vi har en time og et kvarter, til vi er der, så... Nej tak. Jeg spørger, om jeg har været noget at drikke. Ja, tak. Perfekt tanke. 420. Lad os se. Der var en mand, der gik forbi her lige før, sådan, og så kiggede han ind, ikke? Mm. Og så da han gik over mod butikken, så vendte han sig om og kiggede igen, fordi jeg sidder og filmer. Mm. Det er utroligt, at folk stadig synes, det er så underligt, ikke? Ja. Det er sådan, slap af. Bolle. Så er vi kommet til destinationen, til den første hund. Glæder du dig? Mm. Jeg er lige ved at skide en stor. Så men vi er her nu. Jeg tager kameraet med, men jeg ved selvfølgelig ikke, om jeg får filmet derinde. Det kommer lidt an på, hvordan ejerne har det og sådan noget. Så. Og nu går vi ind og kigger på den første hund. Holy shit. Jeg tænker, at tage lige det hele med her. Klærlig rodet. I kender mig. I er vant til at have roder. Jeg vil bare lige give jer en lille update. Jeg føler, jeg ser lidt mærkeligt ud med de her briller lige nu. Tag dem lige af. Wow. Opdaterer jeg lige hurtigt. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst opdaterede. Ej, hun er så sød. Vi droppede faktisk at køre ned og se den anden hund, som var en lys labradorvalp, fordi vi blev simpelthen så forelsket i den lille hund, som vi så. Hun er en blanding af en australsk shepherd og en belgisk shepherd. Hun var bare så skøn. Så vi skal have hende hjem i slutningen af måneden. Det er så spændende. Hun er simpelthen så sød. Og jeg skal nok lige lave en sådan video, når vi får hende hjem. Og måske når vi besøger hende igen og sådan lidt. Når vi får hende hjem, fortæl hende. Eller fortælle jer, hvad hun skal hedde og sådan noget. Jeg glæder helt sindssygt meget. Hun er simpelthen så skøn og lille, og hun er virkelig kælen, og ej, hun er bare så skøn. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, men vi skal have hund. Vi glæder os bare så meget til at få hende hjem til os. Jeg vil bare lige opdatere jer. Klokken er 10 minutter over 9 om aftenen nu, og vi skal først nu til at spise aftensmad. Ikke så godt, men sådan er det. Nu er vi sultne. Jeg har lavet noget lasagne. Det hele står faktisk ude på bordet, så jeg vil gå ind og spise. Jeg ved ikke, om jeg lige fører den her blog videre i aften. Hvis jeg ikke gør, så skal jeg nok lige sådan sige farvel og tak og sådan noget. Men hvis jeg gør, så får I lov, så får I jo lov til at se det. Nu. Wow, so pretty. I dag er det onsdag, tror jeg. Onsdag den 5. Og
Jeg skal ikke rigtig så meget i dag. Jeg har lagt noget makeup nu, fordi at jeg føler, at jeg havde brug for at ligne et menneske igen. Og det er faktisk min morfars fødselsdag, og han ville have blevet 93 i dag. Så Simon og jeg skal muligvis hjem til mine forældre. Jeg skal lige have aftalt det med dem. Og spise noget mad for ligesom at fejre ham. Jeg fik ikke lige opdateret mere efter i går, hvor jeg ligesom fortalte, at vi skal have en hund. Jeg sagde, at den her video ville komme op i dag. Men der er lige nogle ting, der skal falde på plads. Så jeg tænker, at det her det bliver fredagsvideoen. Så kan I også få lov til at se hende ordentligt. Det er hende her. Og jeg skal nok lægge nogle billeder op, og sådan lidt forskelligt af hende. Vi har også nogle videoer og sådan noget. Så når vi henter hende, så får I jo selvfølgelig lov til at se hende. Jeg laver en lille video. Jeg ved ikke, om det bliver en hel video dedikeret kun til det, eller om jeg viser hende i en anden video. Men i hvert fald, så skal I nok få lov til at se hende. Så stay tuned, hvis det er noget, du er interesseret i at se selvfølgelig. Er der andet, jeg skal opdatere omkring? Ellers i den her måned kommer der en makeup tutorial med det makeup, som jeg bruger til daglig, når jeg lægger min makeup. For eksempel det, jeg har på lige nu. Ikke øjenskyggen, men resten. Så skal vi jo som sagt en lille weekendtur til London med Simons familie. Og det er i slutningen af september. Det bliver sådan en lille 3-dages tur. Og så når vi kommer hjem, går der ikke længe før, vi skal hente vores lille valp. Og så har jeg faktisk fødselsdag den 1. oktober, hvor jeg bliver 22. Ja. Så jeg tænker også at filme lidt der eventuelt. Men det er bare lige for at give jer sådan et lille overblik over, hvad der kommer til at ske, og hvad jeg skal, og lige der ting i den her måned. Så I sådan ved nogenlunde, hvad der kommer af videoer. Jeg havde den der plan i mit hoved med, at jeg skulle uploade mandag, onsdag og fredag. Men jeg kan godt mærke, at det bliver sådan ikke presset, men det bliver sådan lidt meget at hele tiden skulle finde på nye videoer 3 gange om ugen. Ikke fordi jeg ikke vil, jeg elsker det. Det er bare fordi, man skal være sådan lidt kreativ med at finde på noget at filme. Så jeg tænker, at indtil videre gør jeg det 2 gange om ugen. Og jeg tænker, mandag og fredag må være godt. Men hvis der er nogle andre dage, I tænker ville være bedre, så skriv lige en kommentar nedenunder, fordi at det skal selvfølgelig tilpasses efter jer og hvilke dage det passer jer og se videoerne. Så skriv gerne en kommentar nedenunder, hvis du har nogle præferencer til dage på ugen, du gerne vil have, jeg uploader. Og tidspunkter eventuelt også. Jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige lige nu. Tror jeg slutter videoen her. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi du gad at se med i den her video. Husk at subscribe til min kanal, og min Instagram og det hele, det er linket nede i beskrivelsen. Ja. Jeg håber, vi ses i min næste video. Ha' det godt indtil da. Mwah!